Bismillah. Du lytter med på det, muslimer taler om. Programmet er praktiserende muslimer. Her føres du med på rejsen som praktiserende muslim i Danmark. Mit navn det er Elias Ramadan, og i den kommende times tid, der sidder jeg en til en med Poul Madsen, som for de fleste er kendt som tidligere chefredaktør hos Ekstra Bladet. Poul, velkommen til det, muslimer taler om. Tak skal du have. Selv tak. Jeg har inviteret dig ind for at tale om mediedækningen af Palæstina-Israel-krigen de her dage. Hvorfor er den her snak så vigtig? Jamen, jeg synes, den er enormt vigtig, fordi at jeg tror, jeg ligesom så mange andre savner nogle nuancer, og måske også savner, at man kommer tættere på at høre begge parter i konflikten. Altså, man har sådan en eller anden, synes jeg i Danmark, sådan en eller anden fastlåst holdning til, hvordan en konflikt mellem Israel og Palæstina, eller en konflikt i Mellemøsten er, og det kører man så videre med. Og der tror jeg måske, at det ville klæde alle, at man begyndte at interessere sig mere sådan inde bag facaden, hvad der i virkeligheden foregår. Altså jeg har for eksempel selv valgt den her gang at lytte meget til The Daily på New York Times. Og det gør jeg, fordi at de i modsætning til det, man får i danske medier, rent faktisk taler med personer på begge sider af konflikten. Altså, der har lige været en daily på, som handlede om, hvordan en af deres journalister har rejst rundt i Beirut og i Katar, Doha, og talt med Hamas topfolk, for at blive klogere på, hvad det er, der foregår, og hvad hele den her nuværende seneste konflikt reelt bunder i. Hvorfor gjorde man, som man har gjort? Det synes jeg, man bliver klogere på, mens jeg desværre nok synes, at når man følger dækningen i Danmark, så bliver man ikke særlig meget klogere. Ja, fordi det svar, man ofte har fået fra nogle af de danske medier, har været, at man kan jo ikke komme ind i Gaza. Men det lyder allerede som om, at der i hvert fald er en god plan B, eller en god andenplads for det, som er at prøve at besøge nogle af de andre lande, som sympatiserer med den side. Jo, men man kan også godt tale med mennesker, der er i Gaza. Altså det er jo for eksempel også noget af det, som, det er selvfølgelig også danske medier, der har gjort. Men man kan sige, der er jo ikke nogen danske medier, som har været i stand til, tror jeg, at beskrive præcis nok de rædsler, som rent faktisk foregår i Gaza. Og det er jo lidt, jeg havde jo sådan en stor overvejelse også, om jeg i virkeligheden ville deltage i den her debat, og deltage i dit program. Ikke fordi jeg ikke kan lide programmet, jeg kan faktisk rigtig godt lide programmet, og vil normalt også gerne stille op til mange ting. Men den her gang synes jeg også, at der har været sådan en ekstrem polarisering i tilgangen til den her konflikt. Det er som om, at enten skal man være for Palæstina eller for Israel, og så er man så automatisk imod den anden del. Og det tror jeg har gjort, at mange også har holdt sig ude af debatten, og det har jeg egentlig også selv gjort. Men så tænkte jeg, der er et eller andet sted brug for nogen, som også prøver at nuancere det billede, som er nu, fordi den eneste måde at komme videre på herfra, det er sådan set at prøve at dykke ind bagved og nuancere de ting, som foregår. Ja, for du skriver til mig, at du savner nogle stemmer i den her debat. Hvad er det for nogle stemmer, Jamen, jeg savner så nogen, der er i midten. Altså nogen, som holder med begge parter. Og som først og fremmest, jeg holder med befolkningerne. Jeg er trist over den måde, som Hamas går ind i kibbutzerne og dræber folk på. Jeg synes, det er forfærdeligt, også set i lyset af, at Hamas udmærket ved, hvad Israels reaktion bliver. Jeg synes, det er så kynisk ud over alle grænser. Og bruge sin befolkning i den kamp, fordi som jeg også har forstået på at lytte til The Daily fra New York Times, så er det, at man fra Hamas' side ligesom synes, der var kommet en status quo. Man var bange for, at konflikten blev glemt. Så derfor skulle man iscenesætte noget, som kunne få den her konflikt på alles læber igen, uden hensyntagen til de mennesker, som det kommer til at gå ud over. Så er jeg frygtelig ked af at se det, der foregår i Gaza, voldsomheden i det, og det tror jeg i virkeligheden også har været med til at tippe meget af sympatien
fra Israel over til den palæstinensiske sag igen, fordi man ser den der urimelige voldsomhed i det, der foregår. Og så er der først og fremmest det, som jo nok er det allervigtigste. Her sidder jeg sammen med dig i et radiostudie i den trygge København, langt væk fra der, hvor alting er forfærdeligt, uden jo også nogle slægtninge på. Jeg har jo ikke nogen, hverken i Israel eller i Gaza. Nej, det har jeg heller ikke. Som jeg kender personligt, men det er der masser af mennesker, der har. Også i Danmark. Og derfor er det jo også enormt svært for mig at ligesom sætte mig ind i de her ting. Og så synes jeg først og fremmest at gøre mig til dommer over dem. Og så kan man jo benytte sig af det, som jeg har lært. Det er, at jeg er journalist. Og en journalists tilgang til det her er at prøve at undersøge, hvad det er, der foregår. Ja, du nævner selv nogle af de danskere herhjemme, som har familie dernede. Vi har jo selv på vores program talt med pårørende, der har op mod mere end 100 dræbte familiemedlemmer i Gaza. Er det blandt de stemmer, som du tænker, du savner at høre i, lad os sige, mere mainstream-programmer og medier? Ja, jeg savner at få hele konflikten beskrevet ud fra det, som jo gør den her type konflikter forståelige. Og det er jo, altså, jeg er jo vokset op på et tabloid-medie som Ekstrabladet, hvor man fortæller menneskers historie. Og ved at fortælle for eksempel en historie om nogen, der har mistet 100 slægtninge i Gaza, så forstår man også dybden i, hvor forfærdeligt det her er. På samme måde, som jeg også har hørt beretninger fra folk, der overlevede massakrene inde i kibbutzerne, med at stå i et sikringsrum, og der bliver kastet en håndgranat ind, og så videre, så forstår man også, hvad det er, de har været udsat for, og hvordan deres savn er, og det her med, at deres slægtninge er gidsler et eller andet sted i en tunnel i Gaza. Så det er jo at få begge typer historier, for det man skal huske altid, og som jeg tror, man indimellem glemmer, og i hvert fald lederne glemmer, det er, at det er mennesker, vi taler om. Altså det er mennesker, som levede ikke et fredeligt liv, men et liv i Gaza og i Israel, men med en konflikt, som har været der siden Israel blev oprettet for, 70 år siden. Ja. Når jeg har lyttet med på nogle af de arabiske medier, så har forklaringen for Hamas' angreb for nogen været, nu nævnte du den her, en måde at udlægge det på, som er, at de så, at status quo var, at folk var ved at glemme konflikten der, og verden havde rettet fokus et andet sted. Men noget af det, som måske i forlængelse af samme billede, var, at de siger, at de alligevel var ved at blive dræbt langsomt, så de kunne lige så godt sørge for, at verden så på, og verden så, at de var ved at blive dræbt. Er det en udlægning, du tænker, der giver mening, eller hvordan ser du på sådan noget? Jamen, jeg synes ikke, det giver mening, at nogen ledere beslutter sig til at udsætte en befolkning for de lidelser, som man udmærket ved kommer som reaktion fra Israel på det, man har gjort. Det synes jeg overhovedet ikke er rimeligt. Altså, det svarer til, at Mette Frederiksen traf beslutningen på vores vegne om at angribe Rusland, og så vidste vi godt, hvad det var for en reaktion, Rusland ville komme med i forhold til Danmark. Det synes jeg ikke giver nogen rimelig forklaring. Så kan man sige, der er masser af lag under de her forklaringer. Det er en konflikt, som er så nedgroet, og hvor alle, der bor i Gaza, alle, der bor i Israel, har oplevet ofre i deres nærmeste, blandt deres nærmeste. Så derfor er det jo også det, der er så svært at sætte sig ind i, når man sidder her i Danmark, hvor dybt forankret den her konflikt er. Det man i hvert fald kan være helt sikker på, det er, at det, der skete her i oktober, vil kun gøre alting meget værre på den lange bane. Altså, det er ikke nogen løsning, det der foregår på nogen måde, for der er bare kommet endnu flere, som har endnu flere mennesker, de mangler og savner, som er blevet dræbt, og man bliver endnu mere forbitret. Jeg har bemærket, at du et par gange, Paul, har nævnt den ene side og den anden side, og det skal selvfølgelig fremhæves, men nogle gange så tror jeg, at det kommer til at tegne et æstetisk billede, et billede af et medielandskab, hvor proportionerne er de samme, selvom du også fremhævede proportionerne før.
Tror du ikke, at det er noget af det, der kan komme til at provokere de folk, der er på den palæstinensiske side, når man oplever, at billedet bliver tegnet som en lige proportionel side, når proportionerne er jo helt ude af proportioner? Jo, men det er jo et eller andet sted, der er jeg jo så nødt til at dykke tilbage til sådan et forsøg på et rationale bag det, der foregår, som er, at jeg kan sagtens sætte mig ind i den forbitrede tilgang, man også som palæstinenser måske har i Danmark over for den dækning, som foregår. Man synes ikke, den er balanceret på nogen måde. Men man skal bare, et eller andet sted er man jo nødt til at huske på, hvad der ligesom har udløst den seneste konflikt. Der har været masser af konflikter mellem Israel og Palæstina, ikke? Ja. Altså det er et angreb, som i sin udførelse er meget kynisk, og det mest kyniske er jo det her med at sætte en hel befolkning i Gaza som offer i virkeligheden i den, fordi man ved, hvad Israels reaktion er, og man spekulerer i Israels reaktion. Man håber jo sådan set, at det bliver en konflikt, som breder sig til hele Mellemøsten. Nu er det så indtil videre kun Gaza, i gåseøjne. Men jeg har det sådan, at det jeg egentlig synes er det mest positive, hvis man overhovedet skal tale om noget, der er positivt, så er det jo at se stort set hver aften her i København, at mennesker demonstrerer for at få stoppet konflikten. Det, der vil være det rigtig dejlige, det vil jo være, hvis både alle gik sammen om et fælles ønske om at få stoppet konflikten, at man kunne gå side om side. Det er så det, jeg synes, og grunden til, at jeg egentlig også sagde ja til at komme her ind til dig, det var, at det, der måske også bekymrer mig meget, det er, at vi er i gang med at overføre den her konflikt til Danmark. Oplever børn ned i 9-10-årsalderen, som bliver konfronteret med det, og hvor vi voksne måske er meget, meget dårlige til at forklare, at der er nuancer, og der er ofre og lidelser på begge sider. Du understreger godt nok den seneste konflikt eller krig, men du starter alligevel der, og tager den ikke længere tilbage, som mange medier heller ikke har gjort. Er det ikke en fejlet vinkling eller framing af så kompleks en konflikt i virkeligheden? Altså, jeg synes, det der er en forfejlet måde at se det her på, det er sådan set den udlægning, som vores statsminister og politikere er kommet med, som starter med en tilkendegivelse om, som om der ikke fandtes noget før den 16. oktober. Altså som om, at der ikke fandtes en konflikt før det, og man så entydigt tager stilling til fordel for Israel. Ja, og så kan man i sådan en eller anden bisætning måske lige nævne ofrene i Gaza. Altså, det udgangspunkt for det her er jo, altså jeg har selv været i Israel som helt ung, og det var en anden tid. Altså vi er 40 år tilbage. Jeg var i kibbutz. Og det var inden, at kan man sige, at danskerne var begyndt at forstå, at der faktisk også var et palæstinensisk folkeslag i området dernede. Og siden da er alting jo bare blevet meget værre. Og jeg synes jo, hele den der bosættelsespolitik, som Israel har kørt på Vestbredden for eksempel, og med en eller anden form for stiltiende accept for USA og resten af verden, er jo hele udgangspunktet for alt det, der foregår her, ikke? Altså det er sådan en statsracisme, sådan på den groveste måde. Og der er jo kun én løsning i det her, og det er 2 stater ved siden af hinanden. Det kunne være en interessant debat, og gad også godt invitere dig ind til det, fordi jeg tror, jeg er så langt som jeg er også historiker af baggrund, og der det er nok den, jeg trækker mest i, når jeg tænker, at en 2-statsløsning de facto er en 1-stats israelsk løsning. Hvis man ser på udviklingen de seneste 75 år, ikke? Så er det den retning, det i hvert fald går i, men det er jo ikke kun så forsimplet. Men så fik jeg ligesom mit argument på bordet for, hvad jeg tænker om det. Men hvis jeg skulle tage tilbage til de danske medier. Du sagde, at man ikke har været god nok til at i dansk presse at udlægge, nu formulerer jeg med mine egne ord, hvor voldsomt en grad det, der sker i Gaza, egentlig er. Og jeg blev spurgt af nogle kollegaer blandt andet og andre udefra om, hvorfor danske medier er så tilbageholdende med at være lidt mere grafiske i sproget eller i billederne. Og jeg vil våge påstå, at man var det lidt mere
altså da Ukraine blev invaderet af Rusland, og fortsat er det en for Gaza, når man for eksempel følger billeder fra New York Times eller Al Jazeera, eller hvad end det er, ikke? Hvorfor er danske medier så bange for at være mere grafiske? Jamen, danske medier har en total berøringsangst over for den her konflikt, og danske medier har historisk set besluttet sig til, hvem vi holder med, og det er Israel. Så kan man så sige, at der er kommet nuancer på det gennem årene. Og så skal man huske på en anden ting, det er, at konflikten har været i danske medier ikke eksisterende de sidste 5, 6, 7 år. Altså der har været corona, der har været Ukraine, der har været alt muligt andet, som optog os. Og derfor kommer det et eller andet, og i mellemtiden, i de her 5-6 år, der har danske medier også fået en eller anden form for berøringsangst for at vise billeder og ting, som man mener er for voldsomme. Det har altid været mit dogme, mens jeg var chefredaktør på Ekstra Bladet, at vi er nødt til at vise virkeligheden, som den var. Og det kunne være groft og brutalt og forfærdeligt og alt muligt andet, men vi var nødt til at vise den, som den var. Det synes jeg, at det princip skulle man prøve at se, om man kunne efterleve lige nu. Og det synes jeg ikke, man gør. Så har man også, tror jeg, en anden ting, som har snedet sig ind, og som egentlig er forståelig nok. Det er en berøringsangst over for, at man bliver udsat for propaganda på begge sider. Altså vi har set, det israelske militær kommer med, det bringer man sådan set i danske medier. Altså jeg er nødt til at sige, når jeg ser den der våbensamling fra hospitalet, så er jeg ikke imponeret. Altså du refererer til den her fra Shifa-hospitalet i Gaza, hvor israelsk militær angiveligt havde fundet våben på hospitalet. Det ser man som et bevis på, at det her hospital ligesom fungerede som en Hamas-base. Sådan ser jeg det ikke. Nu hørte jeg selvfølgelig i går, at det våben, som også er blevet kørt ind, altså på en bil, det er fundet på en bil. Den bil kan jo komme alle mulige steder fra. Altså, der er et andet hullet der, det kan man ikke lige lave, men det bliver også besværligt hele tiden at skulle være så kritisk over for det, man ser. Det er den rolle, som medierne skal påtage sig. Medierne skal påtage sig den rolle, som er at fortælle folk, hvor meget kan man tro på de her billeder, hvor meget kan man tro på de andre billeder, hvad er argumenterne for at tro på de her billeder. Er det noget, der kan skabes i en kunstig intelligensvirkelighed, eller er det noget, som man ikke lige kan skabe? Ikke? Så har jeg også hørt mange fortælle om, at bare vent, vi får snart billeder ned fra tunnelerne. Det var ikke ret lang tid. Man skal bare lige have dem sikret for ikke, at der er sådan en bombe, der springer i hovedet på de mennesker, der går derned. Det er kun et spørgsmål om dage. Det venter jeg på med stor spænding. Det er egentlig, som er min opfordring, det er, at alle tilgår alt, hvad man har, man ser fra begge sider med ekstremt stor kritisk tilgang. Men det, man ikke skal være kritisk overfor, altså noget af det, der brænder sig ind i min nethinde, for eksempel, det er billedet af alle de her for tidligt fødte babyer fra det samme hospital, som jo er et eller andet sted et gribende øjeblik på, hvor forfærdelig den her konflikt er. Man har ikke til de her varmekasser. Det kan være det, fordi jeg er personligt berørt af, at min ældste søn blev født meget for tidligt og lå i sådan en varmekasse. Jeg ved, at det var liv eller død, om man ligesom lå der. Og her ligger der, 40 stykker, 30 babyer ved siden af hinanden. Det er virkelighed. Du bringer din sympati ind i det her, Paul, og man kan jo også sige, du venter, fik vi snakke om, inden vi gik på her, du venter jo barn snart. Som journalist og særligt som redaktør på sådan et niveau, hvor meget af sin sympati bør man have med i sådan her form for sag? Jamen, jeg synes, man skal have et hjerte, som ikke er koldt, men som er varmt. Men man skal holde hjernen iskold. Det har altid været min ledestjerne. Det var, at jeg har et varmt hjerte og en iskold hjerne. Og den iskolde hjerne, den bruger jeg til at tage de følelser, jeg får, når jeg ser det, og efterprøve, om det også er virkelighed, eller det ikke er virkelighed. Og derfor synes jeg, når jeg ser det, jeg ser lige nu fra Gaza, så ser jeg jo de her forskellige ting. Jeg ser på den israelske propaganda, og så ser jeg virkeligheden med de her babyer, der ligger i kuvøse og mangler strøm til, at kuvøserne faktisk kan fungere.
Og så kan man sige, at det er fordi, at jeg er far og selv har en eller anden personlig involvering i det. Men det er måske også det der med at bevare hjertet, at det er med, og det er varmt i forhold til alle de mennesker og børn. Altså det er jo så mange børn, der bliver dræbt i Gaza i øjeblikket. Og jeg får jo, altså når jeg ser sådan, og det er jo klart, altså jeg har en på 2,5 år, når jeg ser små børn gå rundt der på billederne i gaderne, i de der sønderbombede gader i Gaza, altså så sker det da. Og så skal mit rationale jo, den kolde hjerne, skal jo så bruges til ligesom at sige, hvad kan vi så bruge det til? Altså, vi kan bruge til at fastholde, at det er mennesker, vi har med at gøre. Det er mennesker, der bliver udsat for de her ting. Og det synes jeg, danske medier i højere grad, end man har gjort, skulle beskrive. Ja. Ja, her i sen oktober måned, så skrev Journalisten.dk en artikel om, hvordan danske medier, blandt andet DR og TV2, har fået mange flere henvendelser ved den her konflikt og den her krig i forhold til tidligere krig. Altså mod Gaza. Og det har præget dækning i forskellige retninger, og sproget bliver ved med at blive omformuleret, og jeg har selv bemærket, at det selv samme medie i samme artikel kan komme til at kalde de samme ting for forskellige, at give dem altså forskellige beskrivelser, ikke? Den ene dag står der, det Hamas-styrede sundhedsministerium, den anden dag står der bare Sundhedsministeriet i Gaza, og vi snakker samme medier. Så de ligger og bliver skubbet frem og tilbage. Når du ser tilbage på din tid som chefredaktør, i virkeligheden på det, der ofte rangerer som et af Danmarks mest læste medier, jo, ikke? Synes du, at du gav for meget plads, eller for lidt plads til, at de her stemmer udefra kunne præge de beslutninger, du skulle træffe? Nej, jeg synes ikke, jeg gav for meget plads, fordi jeg tror et eller andet sted, er det også vigtigt at lytte. Men det er også, altså det der foregår i den type konflikter, det er jo, at der bliver forsøgt en påvirkning af, hvordan vi som medier agerer. Det er jo sådan set i alle, det foregår også i forhold til Folketinget og alt muligt andet, man forsøger at påvirke medierne hele tiden. Altså hele det her spin, som bliver bygget op. Når der er konflikter, er der også organisationer, som forsøger, og den israelske ambassade, som forsøger at påvirke medierne, og som er ekstremt opmærksom på også at prøve at finde fejl, som man kan påpege. Altså hvis man nu, det kan være, at det ikke er en fejl, der i virkeligheden betyder noget i den store sammenhæng, men hvis man gør opmærksom på, bare vi overvåger det, I laver, det er det, man gerne vil fortælle. Så I skal lade være med at bevæge jer i en eller anden retning, som kunne være forkert, så kræver vi et dementi, vi kræver en korrektion, og det gør vi på alle niveauer. Det gør jo, at det er sådan en naturlig reaktion fra medierne, så at man bliver forsigtig. Ikke? Og man bliver forsigtig i, og man bliver nervøs for at få den her type reaktion, at man skal ind og rette ting. Nu var der jo en aktuel historie med Danmarks Radio her, ikke, som måtte ind og korrigere for noget, man havde skrevet, altså en betegnelse, en benævnelse. Altså, det er sådan meget den påvirkning, som foregår. Ikke? Altså det er, at man vil gerne have, at medierne omtaler Hamas som en terrororganisation, for eksempel. Man vil gerne, man vil have en balanceret, siger man, dækning. Det vil sige, hvis man fortæller om tab i Gaza, altså nu er jeg jo ikke været udsat for en påvirkning den her gang, men hvis vi tager tidligere konflikter, så er det, at hvis der har været tab på den ene side, altså som er forårsaget af israelerne, så vil man have, at man også fortæller, hvor mange tab israelerne selv har været udsat for eksempel. Det er sådan nogle eksempler på det. Ikke? Jeg mener ikke, at det er forkert, at man forsøger at påvirke. Der er også palæstinensiske organisationer og stemmer, som forsøger at påvirke. Ikke? Og det synes jeg er helt rimeligt. Det vigtige er bare, at medierne bevarer hovedet koldt og balancen, og ikke bliver berøringsangst over for overhovedet at omtale konflikten, eller gå i en eller anden retning og sige, nu laver vi en følelsesladet historie om nogle mennesker i Gaza, som er døde, eller masser af deres slægtninge er døde, og hele deres liv er blevet ødelagt. Det synes jeg er det vigtige at blive ved med at fastholde det. Jeg tror, at medierne har de sidste år har glemt, hvordan man i virkeligheden dækker sådan en konflikt som den her. Hvordan gør man det? Jamen det gør man ved at fastholde synet på, hvad der er vigtigt. Og det, der er vigtigt, det er de menneskelige ofre. Det er ikke det store politiske spil, eller
et eller andet. Det er ikke at viderebringe. Medierne er også blevet meget hurtigere, skal man huske på. Altså bare på de sidste 5-6 år er en udvikling, og der er blevet meget færre journalister til at sidde og tjekke ting. Man viderebringer meget mere, hvad andre skriver. Det er meget nemmere at placere en historie i et medie nu, end det var for bare 5-6 år siden, eller 10 år siden. Fordi der er meget færre til at tjekke ting, og det går meget hurtigere. Og man har været inde i et kapløb, som handlede om tid, om at være først. Sådan under corona, det groteske eksempel. Hver eneste dag kl. 14 kom der nye coronatal. Der kæmpede man. Der kunne man få sådan, jeg havde sådan tilsluttet på min telefon. Jeg fik klokker fra alle medier. De kæmpede om at være først med det tal, som alle havde. Hvem var først? Jamen, det var skiftende. Det var BT, Jyllandsposten, Ekstrabladet, whatever. Ja. Altså helt latterligt. Og den der tilgang til det, at vi viderebringer, fordi det er vigtigt med, at vi har hurtigheden i det, vi foretager os, bliver jo en selvforstærkende effekt i, at det også er nemmere at placere historier. Jeg synes, der er for lidt omtanke, der er for lidt refleksion, der er for lidt, at det fylder for lidt hele det menneskelige aspekt. Så du synes i virkeligheden, at journalisterne bør måske tage mere empatien i brug? Ja, jeg synes redaktørerne bør. Altså det er redaktøren, der bestemmer, og det, når man kommer højere op, det er redaktøren, der fordeler ressourcerne. Jeg savner, at man får nogle flere af den der type historier, og det sorry to say, det er derfor, at jeg personligt har søgt til udlandet for at få en anden tilgang. Kunne du give os Poul Madsens top 3 medier fra udlandet at følge i den her krig? Jamen, der vil, altså Al Jazeera kender jeg ikke. Altså, jeg kender det ikke godt nok til, at jeg på nogen måde ville anbefale det. Jeg følger, hvis jeg skal give 2, så er det sådan set New York Times, så er det Guardian, og så vil jeg tro Washington Post, dem har jeg kun set sporadisk på, at dem skal man følge. Hvis man skal følge med i nogen, som faktisk gør sig en anstrengelse for at dykke ned bag, så skal man høre bare 30 minutter. Altså, vi har jo ikke uanet tid, det skal man også huske på. Så hvis man har 30 minutter til rådighed, så skal man gå ind og høre The Daily fra New York Times. Det er en podcast, og det er jo den, som Genstart i Danmark er en kopi af, men The Daily er bare, selvfølgelig fordi de har mange flere ressourcer, så meget bedre. Ja, hvis jeg skulle give min top 2, så ville det være Al Jazeera Channel 4, fordi jeg synes, at de placerer sig lidt mere i midten. Al Jazeera måske lidt mere til venstre for midten. Men Channel 4, synes jeg, har fra starten af konflikten ihærdigt forsøgt at finde journalister ind i Gaza også, og finde nogle altså lokale journalister og producers, de kan hyre til også at dække den side af krigen. Ikke? Du snakker lidt om det her med interessante organisationer og så videre, andet der kommer efter en, når sådan konflikten blusser op, og du har jo et lille segment fra de medvirkende hos News & Co. Hos TV2, hvor det gik godt viralt. Jeg tænker, lad os prøve at lytte til den, og så vil jeg gerne prøve at spørge dig lidt ind til den, fordi at der blev lidt lukket ned for den samtale efter den kommentar. Ja, og det interessante er jo, at det er selvfølgelig politikerne, der også bliver ramt af de her shitstorms, eller kan man sige, folk, der forsøger at påvirke holdningen hos politikerne. Gør man også i medierne. Altså i samme øjeblik, der er den mindste konflikt omkring Israel, så kan man være helt sikker på i medierne som mediechef, at man bliver kontaktet for at blive påvirket, og hvis man siger, gør det mindste, så bliver man indkaldt til møder med interessentorganisationer i Danmark og til ambassade. Man er helt oppe på mærkerne, og sådan har det været i masser af år. Derfor tror jeg også, der er mange politikere, der tænker, lad mig holde mig ude af det her. Og det var jo fra den 23. oktober hos News & Co. på TV2. Du nævner, at man bliver inviteret af en israelsk ambassade og bliver hævet fat i interessante organisationer osv. Og du kommer også lidt ind på det før, at der godt kan komme sådan en pegefinger, der skælder lidt ud. Nu skal I ikke snakke for meget om, hvad I ikke ved nok om, ellers så kommer vi efter jer. Hvad er det for nogle konsekvenser, man kan frygte? Altså andet end, at man skal bruge tid på at rette en artikel. Nej, men det er jo selvcensuren, det handler om. Altså det er jo, at alt spænd i alle sammenhæng handler jo om ligesom at få sin egen holdning igennem. Det her handler om at vise, at man følger med,
Og at hvis der bliver begået fejl, eller hvis de synes, man har begået en fejl, et forsøg på en påvirkning til at ændre det. Og det, man altid opnår, selvfølgelig ved sådan en samtale, det er jo, at på den anden side af bordet, altså blandt medierne, der bliver opmærksomheden skærpet på det. Og mange steder vil man reagere ud fra sådan et forsigtighedsprincip. At sige, så må vi sørge for, at vi nu ikke træder dem over tæerne en gang til. Fordi du kan jo sige, at det tager ingen tid at rette ting, men man hader jo. Altså mange af de sager, som jeg har haft i min tid på Ekstrabladet, altså også forholdsvis små ting, hvor man har besluttet sig, vi har besluttet os til at stå fast, for eksempel, ikke? Kommer til at tage uendelig lang tid i argumentationen over for forskellige, og det er ikke i den her type konflikter nødvendigvis. Altså det er i alle mulige. Det kan være fra småt til stort, ja. Og som regel og det har man jo ikke, som udgangspunkt har man jo ikke tid til det, eller man synes ikke, man skal bruge sin tid på det. Så det er sådan en eller anden selvforstærkende effekt, og det er også det, man vil opnå ved at kontakte medier. Man vil opnå at få sin version af virkeligheden bragt igennem. Men kan det ikke også være, altså ofte er journalister jo ikke eksperter i det, som de skriver om. Vi kan være gode til at hive fat i ekspertkilder, men kunne det ikke være, at man nogle gange også kommer til at skrive noget, der ikke er Jo, altså prøv at høre, de har jo ret mange af gangene. I mange tilfælde når der bliver klaget over noget, altså det er jo igen også, som jeg talte om før det her med, at alting går så stærkt, og hurtighed er blevet et meget, meget vigtigt parameter i journalistik i dag. Og jo hurtigere man optræder i noget, som er meget følsomt, jo større sandsynlighed også for, at man faktisk begår en fejl. Hvis man ikke lige får sidemanden til at læse det igennem, eller tænker sig om, altså, eller man bruger måske, som du nævner, det Hamas-styrede hospital i en sætning, og det andet er det hospitalet, eller sundhedsmyndighederne, og så er det Hamas-styrede sundhedsmyndigheder. Altså, der må man ligesom gøre sig klart, også som medie. Altså, hvad er det, vi vil fortælle? Altså, hvad er det, som er den vigtigste ting at fortælle her? Er det i virkeligheden at aflede opmærksomheden ved at skulle fortælle en anden historie om, hvem det er, der styrer det? Eller er det for, at vi gerne vil bygge et forbehold ind i vores historie? Det synes jeg jo er vigtigt. Jeg synes jo, noget af det medierne er meget, meget dårlige til, og også i sådan en konflikt som den her, det er jo at fortælle, hvad vi ikke ved. Altså, når vi ser billederne fra hospitalet af alle de her våben, og når vi ser den her tunnel, så synes jeg, det er mediernes pligt at fortælle alt det, de ikke ved. Og også fortælle, hvordan billederne tilgår. Man fortæller det fra den israelske efterretningstjeneste, man har fået billederne. Men fortæl. Noget, der kunne provokere mig, hvis jeg skulle være lidt mere konkret, det med de her, den her frase, det Hamas-styret sundhedsministerium, det er, at man tager et eller andet sted værdigheden fra folk, som er blevet dræbt, og ingen vil anerkende dem i opgørelser over døde. Og i samme sætning, så nævner man tal, der kommer fra israelske myndigheder, uden at der kommer nogle disclaimer om, at det ikke er tal, vi kan bekræfte, og det kommer fra terrororganisationen Hamas' styret sundhedsministerium osv., og alle de her fraser her, der opstår sådan en særbehandling af nogle kilder over andre kilder. Er det et eksempel på den her partiskhed, som medierne har? Jamen, altså prøv at høre. Hvis vi nu skal tage lige ud af posen, så er det jo, medierne stoler medierne stoler mere på israelerne, end de stoler på Hamas. Det kan jeg som udgangspunkt også godt forstå. Som udgangspunkt. Men omvendt må man også sige, at den her krig, som nu foregår, ligesom alle andre krige, bliver jo ikke vundet på slagmarken. Den bliver jo vundet som en informationskrig. Derfor er det, at man kan sige, at nybruddet burde jo være ligesom at benytte de informationer, man får på samme måde, og være lige kritisk over for begge parter. Altså, så jeg skal tage et eksempel. En af de kæmpe fejl, jeg begik i min tid som journalistisk chef for Ekstrabladet, det var engang i en retssag over i Herning, at stole på politiet, frem for i virkeligheden at stole på min egen fornemmelse. Det viser også, at de havde fat i en helt forkert mand. Okay. Og det er at være, selvom der er højere sandsynlighed for, at politiet har ret, end den her mand måske har ret, så er jeg lige kritisk over for begge parter. Og det mener jeg, det er det samme, der gør sig gældende her, det er at stille sig op kritisk over for begge parters tal.
Det bør være udgangspunktet. Men du nævnte alligevel, at du godt kan forstå, at man har mere tillid til israelske tal over tal, der kommer fra for eksempel Sundhedsministeriet i Gaza. Det kan jeg ikke forstå, når jeg ser på, hvem der, altså hvis man følger sådan, siden 2008's track record fra den tid til i dag, så synes jeg, at FN og andre organisationer bekræfter de tal, der kommer fra Gaza, oftere end de for eksempel bekræfter tal, der kommer fra israelske myndigheder. Så der kan jeg ikke se, når jeg ser på det sådan historisk, hvorfor at det er en selvfølge. Nej, men så altså jeg er jo ikke, og det synes jeg faktisk ret fedt, du bringer frem, ikke? Ja. Fordi det er jo, der er vi jo lige nøjagtigt inde ved kernen af, hvad det her handler om. Det er, at den historiske udlægning, eller historiske sans, den har danske medier jo ikke med. Mm. Altså det er, at Israel de begår ganske vist nogle forfærdelige ting, men de er dog lidt mere til at stole på end Hamas. Men hvorfor det? Jamen det er historisk betinget. Det er, at da staten Israel bliver oprettet, der holder alle med israelerne retten til at få en stat og så videre. Så er det jo... Er det et spørgsmål om alliancer så? Over? Ja, det er det jo. Altså det er jo også måden, at staten bliver oprettet på. Altså det der med at placere pludselig en jødisk stat i det her territorium, ikke? Altså, jeg læste faktisk noget interessant her om, at man i virkeligheden ville have placeret Israel i Afrika oprindeligt. Ja. Og på mange måder har det måske været bedre at gøre det, men det blev det ikke. Og der er det bare, der kan man så sige, offentligheden i Danmark har jo, og medierne har jo været mere pro-palæstinensiske de sidste 20 år, end hvis vi går længere tilbage. Mm. Og det er sammenlignet? Altså det er sammenlignet. Og det er, du kan sige, hvis du går ud og spørger, der er lavet alle mulige undersøgelser, jo ældre du bliver, jo mere holder du med Israel. Mm. Og så kan man så sige, at det er fordi medierne styrer sig ældre mænd, ikke? Så derfor så er der mange, der holder med Israel. Ikke? Ja. Og jo yngre du bliver, jo mere holder du med palæstinenserne. Jeg synes jo, den der med at holde med, er noget af det, som vi i den grad skal opgive. Mm. Og i talesætte det på den der måde. Og med vi, tænker du særligt? Ja, der tænker jeg alle. Altså det, okay. Jeg synes, det værste, der foregår lige nu, det er at høre børn, som jo har hørt deres forældre, og derfor taler om, hvem der er the good guys, og hvem der er the bad guys. Ikke? Mm. Og det skal vi holde op med. Altså. Det har jeg også bemærket, altså når danske medier for eksempel har dækket nogle, når de en sjældent gang har dækket en demonstration i København eller andre steder, som er pro-palæstinensk, så er der nogle værter, der engang imellem er kommet til at sige pro-Hamas-demonstrationer. Og så tror jeg også, at det ligger lidt indkodet i vores bias som medier. Vi antager, at man altid støtter en militant part. Hvor tror du sådan en antagelse kunne komme fra? Jamen, altså den er jo udlagt gennem alt det, vi har lært, og altså, det gælder både vores uddannelse og så vores medier. Altså det er jo en antagelse, altså en forventning om, hvem vi ligesom skal holde med. Men er den alliance er jo politisk. Bør det også være, altså er politikernes og regeringens alliance også den, journalisterne bør følge? Jo, men jeg synes jo, det her taler ind i en anden dagsorden, som er i virkeligheden forfærdelig for journalister. Og det er, at journalister og politikere kommer til ligesom at blive ét. Man oplever dem som værende en stemme, frem for at journalisterne ligesom bevarer den kritiske sans overfor politikerne, ser sig selv som den fjerde statsmagt. Altså jeg har jo talt mange gange for, at journalisterne burde forlade Christiansborg, fordi jeg tror, at oplevelsen i befolkningen er, at journalisterne er blevet en del af Parnasset. Og sådan en konflikt her er jo med til at understøtte det, når Mette Frederiksen er på banen, som hun er, så er det jo enormt vigtigt, at journalisterne holder fast i, vi stiller bare spørgsmål. Hvordan oplever Poul Madsen det? Er journalisterne blevet en del af Parnasset? Ja, det oplever jeg. Jeg har talt i flere år for det en adskillelse af journalister og politikere på Christiansborg, for jeg mener, at det er, man opbygger en illusion om, at journalisterne er kritiske, men hvis man ser på, hvordan journalisterne må arbejde inde på Christiansborg, så kan man ikke stille de kritiske spørgsmål, med mindre politikerne med på, at de bliver stillet. For så risikerer du, hvis du følger efter en politiker for eksempel ned ad en gang, så får du karantæne. Det har Ekstrabladets journalister oplevet flere gange. Og så har du en illusion
opbygger du en illusion i befolkningen om, at journalisterne er i stand til at passe deres arbejde. Det kan du ikke. Og derfor så bliver man skeptisk. Når jeg holder masser af foredrag, nu vil jeg komme rundt i Danmark, har lavet et foredrag, der hedder Spindemokratiet, som handler om forhold mellem medier og politik de sidste 30 år, og det er kun gået én vej til politikernes fordel. Og folk derude, og det synes jeg er dybt interessant, de er enormt skeptiske over for det her. Og sådan en konflikt som den her, når politikerne så entydigt tager parti for Israel fra starten, så får man en opbygget også ud hos befolkningen, at en politikerlede, fordi enhver, der bare følger en lille smule med, kan jo godt se, at den er tosidet, den her. At Israel begår også noget forfærdeligt i Gaza lige nu. Og der er jeg jo naiv. Jeg er jo sådan en der siger, at man kan aldrig nogensinde retfærdiggøre et drab på en befolkning. Tosidet, men jeg bliver lige nødt til at spørge på, tosidet, men proportionel. Er den det? Altså det, der er blevet debatteret en del, det er også proportionerne i det her. Ja. Når man siger, at den er tosidet, så lyder det som om, at det er mig og en anden 28-årig, der også vejer 90 kilo, der står og slås. Nej, det er det ikke, men jeg er også bare nødt til at fastholde, at noget af det mest kyniske i det her er Hamas spekulation i, hvad Israels reaktion bliver. Det synes jeg er totalt kynisk over for palæstinenser. Jeg synes, det er frygteligt, at befolkningen skal udsættes for her. Jeg er klar over, at det er Israel, der gør det, men jeg er også klar over, mere naiv er jeg ikke, end at det er Hamas, der har udtænkt en model, så Israels reaktion vil blive sådan her. Det har de jo vidst. Der er jo ikke noget... Jeg har læst meldinger om, at de ikke havde vidst, at de faktisk ville have så, lad os kalde det, stor succes. Altså, at antallet af dem, der vil blive dræbt, vil være så mange. Men synes du, at det er mere kynisk end de israelske bombardementer? Jeg synes begge parter, og så er vi igen tilbage, så skal vi spole mange, mange år tilbage. Ja. Jeg synes, det er forfærdeligt, at Israel har igangsat hele den der annektering af Vestbredden, for eksempel, med bosættelserne. Jeg synes, hegnet på Vestbredden er en skændsel. Jeg synes, den underkugelsen af palæstinenserne, både i Gaza og på Vestbredden, er forfærdelig. Så der er masser, jeg kan sagtens sætte mig ind i logikken. Undskyld, det lyder lidt som et politisk svar. I den her krig her lige nu. Jeg synes, begge parter er topkyniske. Alright. Og det er jeg føler med den palæstinensiske befolkning. Ja. Jeg synes, de er blevet brækker i et spil, som er forfærdeligt. Må jeg stille spørgsmålet igen? Altså, synes du virkelig, at det er lige kynisk, det angreb Hamas foretog, som de bombardementer israelske militær har stået for de seneste 45 dage nu? Jeg synes, at Israels reaktion er så voldsom, at den selvfølgelig langt overstiger i dødstal også og alt muligt andet. Det her. Det der er det kyniske. Det er kynisk. Det er forfærdeligt. Det er forfærdeligt for befolkningen i Gaza. I min optik er det kyniske, at man som leder for befolkningen i Gaza udmærket er klar over, og det er jeg helt sikker på, at man udmærket klar over, hvad Israels reaktion vil blive. Det synes jeg er frygteligt. Men har man et valg så, hvis jeg nu skulle udlægge den logik, som de kommer fra, har man et valg, når ens befolkning langsomt bliver dræbt? Jo, men der igen, så vil jeg sige til dig, Elias, hvis Mette Frederiksen vil vælge, at jeg bliver dræbt og angriber Rusland, som jeg har brugt som eksempel, ikke? Så vil jeg bare sige, det skal hun ikke foretage det valg på mine vegne. Og så er vi over i sådan, vi snakker om trykket Danmark. Det er ikke jamen, det er det, og derfor er det jo også det er umuligt at sammenligne. Ja. Og det er også det, der gør alt det her, ikke? Det er sådan en rigtig et blegdanskers udlægning af en konflikt, som jeg jo dybest set ikke forstår dybden. Vi snakker om, Langeland har været forsejlet siden 2007. Det vil måske være en hypotetisk en-til-en sammenligning. Jo, men så skal jeg jo spørge dig omvendt. Vil befolkningen på Langeland, som så har været forsejlet siden 2007, der bor jo til 2 millioner dernede, ikke? Vil de så hellere, at man bliver udsat for et terrorangreb, eller udsat for det her, som Israel udsætter dem for nu, fordi ellers dør man bare langsomt. Tøver du med at kalde det et terrorangreb på? Nej, det gør jeg ikke. Jeg synes, det er terrorbombninger, det der foregår i Gaza. Det er terrorangreb, der foregår i Israel, det er terrorbombninger, der foregår i Gaza. Jeg siger bare, jeg synes, at man
Altså den der med, undskyld, jeg siger, den der med, at vi dør alligevel langsomt, så kan vi så godt dø nu. Hvis jeg bor på Langeland og har været spærret inde siden 2007, så kan det godt være, at jeg vil komme ind i den logik. Men hvis jeg så kigger på mine børn, så vil jeg sige, det ansvar er for ligesom, at de skal dø. Det skal nogle ledere ikke tage for mig. Træffer ledere ikke nogle gange kyniske beslutninger? Men det er ikke på det der niveau. Og det er også derfor, vi ikke kan sætte os ind i det i Danmark. Altså det er, at det her er jo på så... Og det er jo så nedarvet og nedgroet, at man kan ikke sætte sig ind i dybden i de her beslutninger. Det er meget svært. Jeg var bare lige nysgerrig efter at prikke lidt til det på. Men hvis vi vender tilbage til de her interessante organisationer og den israelske ambassade, der nævnte du tidligere, at de kan komme efter en på forskellige niveauer. Og det forstår jeg som blandt andet sådan på sådan et juridisk niveau og på, lad os sige, presseetisk. Men kan det også godt være andet? Nej, men altså det foregår de gange, nu kan jeg jo kun tale på egne vegne, ikke? Altså de gange, hvor jeg ligesom har været i samtale med interesseorganisationer omkring konflikter i Mellemøsten, der har det været et forsøg på en påvirkning og en underliggende trussel om, at hvis man ligesom gentager måden at tale på, så kan der komme et juridisk efterspil. Altså det er jo ikke noget, sådan en mand som mig, der har haft 50 sager om året i 14 år. Ikke? Der er det jo ikke noget, man tror jo ikke mig til tavshed på nogen måde. Nej. Men jeg kan sagtens forestille mig, at nogen vil lade sig påvirke af det. Andre. Altså, og indirekte, jeg kan jo heller ikke udelukke, at jeg selv har været påvirket af det alligevel. Altså, det gør jo indtryk, når nogle mennesker kommer og siger, det I siger der, den måde I omtaler os på, er forkert. Det er nedladende, det er antisemitisk, det er alle mulige ting. Da du sagde det her hos News & Co., så tror jeg, at rigtig mange pro-palæstinensiske stemmer tænkte, det er ikke os, der er skøre. Altså, de har i mange år gået og følt, at er det bare os, der er konspiratoriske, eller er billedet meget skævt? Og det giver jo lidt af en afklaring. Hvor langt går det her? Altså, nu er der tale om, der er journalister, der er redaktører, men der er også bestyrelser over dem, og der er noget støtte, der kommer fra staten primært, ikke? Er der nogen frygt for, at det kan have konsekvenser for ens stilling som redaktør, eller økonomisk støtte eller lignende? Altså, jeg kan jo kun tale for mig selv. Altså, jeg har ikke følt mig truet, men jeg er heller ikke i tvivl om, at den påvirkning, som jeg har været udsat for, er foregået på alle niveauer. Opad igennem systemet. Altså, som er bestyrelser, direktører osv. Ikke? Det er hele vejen rundt, man påvirker. Og man gør det jo, fordi man ved jo, det virker. Altså, det gjorde man jo ikke. Og derfor, hvis folk går og har haft en eller anden paranoia blandt palæstinenser i Danmark over den her påvirkning, så kan jeg sige, at der har været en påvirkning. Altså, I har set rigtigt. Altså, der er en påvirkning. Hvor meget indflydelse den har haft på danske mediers dækning, synes jeg er vanskeligere at udtale sig om. Men selvfølgelig har der været en påvirkning. Jeg har selv rettet lidt mediekritik gennem sociale medier og andet. Og vi har da også haft noget på programmet her og andet, som er gået lidt noget viralt. Og også mange fra den side af konflikten, som har følt, at billedet har været skævt, har fundet rart at kunne sætte ord på. Og jeg lyttede til ham her, den sydafrikanske højesteretsdommer, eller tidligere højesteretsdommer, Richard Goldstone, som arbejder for FN og selv er zionistisk jøde. Og når han kommenterede på Operation Støbt Bly i 2008 og 2009, så sagde han, eller så konkluderer han, at sådan noget her kan ikke finde sted uden dehumanisering. Når jeg følger med i danske presse, så synes jeg, at meget af det her, vi har snakket om her, har det entydige resultat af, at den palæstinensiske befolkning bliver dehumaniseret. Og det er så langt, jeg er nået i de overvejelser. Hvad tænker du om det? Jamen, jeg tænker, at sådan som den her seneste konflikt startede, så kan jeg måske godt følge, at jeg er i hvert fald helt sikker på, at polariseringen er blevet voldsommere. Altså, jeg tror ikke, det er forkert, når dem, der påstår, at den her konflikt
er meget voldsommere i Danmark, end den har nogle af dem, du taler om, for eksempel 8-9 og også senere. Og det skyldes jo blandt andet også de sociale medier, altså og vores tilgang til dem, og muligheden for at kommunikere og udtrykke os osv. Og jeg kan godt forstå, at man som palæstinenser i Danmark føler, at danske medier for meget holder fast i udgangspunktet for det, der skete den her gang, nemlig kibbutz-angrebene, i stedet for ligesom at tippe over i forhold til det, der nu foregår i Gaza. Ikke? Altså det er ligesom om, at israelerne fik frit slag i Gaza, i hvert fald i nogle uger, måske 3-4 uger faktisk, ikke? Inden... Altså min oplevelse er, at folkestemningen i Danmark er ved at vende. At israelernes reaktion på det, der foregik i kibbutzerne, har været så massiv og så voldsom, og med, altså hvor man jo har en fornemmelse af, at de er i gang med at udslette hele Gaza. Og det tror jeg langsomt er ved at gå op for folk, også i medierne. Jeg har taget et lille uddrag mere med, som jeg godt kan tænke mig at høre din reaktion på, for jeg kan godt høre, når man som redaktør skal tale til en journalister, hvordan håndterer man lidt forskellige situationer. Og det, jeg har taget med, det er jo det her uddrag, hvor statsministeren skælder ud på en journalist for at stille hende et spørgsmål. Har du tænkt dig at gøre noget lignende for os at vise sympati over for civilbefolkningen, altså den palæstinensiske civilbefolkning? Jeg må indrømme, at jeg synes, du bidrager til at relativere noget, som ikke er sammenligneligt. Det er Hamas, en terrororganisation, der angriber et demokratisk land, Israel. Og Israel har ret til at forsvare sig selv, og det vil betyde nogle ofre. Det tåler ikke nogen sammenligning. Og det, at en dansk journalist stiller spørgsmålet, er for mig dybt bekymrende, vil jeg gerne sige, og aldeles historieløst. Hvis den her journalist mødte ind på redaktionen hos dig dengang, hvad vil du sige til hende? Jeg vil sige, at det er et fremragende spørgsmål. Det skal du endelig huske at stille igen. Og at selvom statsministeren bliver vred og alt muligt andet, så viser det, at sådan set det modsatte af, hvad statsministeren siger, nemlig at du har ramt noget fuldstændig præcist. Og vi skal blive ved med at holde det fokus, som er, at der er ofre på begge sider. Og at vi skal forlange af vores politikere, at de tager stilling til også de reaktioner, Israel er kommet med, altså drab, som Israel er kommet med i Gaza. Som noget af det sidste her, så kan jeg godt spørge dig, hvordan kommer vi så et sted, hvor at dækningen ikke er lige så polariseret, at stemningen ikke er sådan, som den er i dag? Først og fremmest er der nogle fornuftige stemmer, som maner til besindighed. Og så i medierne er det helt afgørende vigtigt, at medierne er kritiske over for alle kilder, både israeler og palæstinenser. Der er ikke nogen forskel på, om man er kritisk over for den ene eller den anden. Og så er det først og fremmest at beskrive, altså prøv at høre, det vi skal kunne som journalister, det er at fortælle folk, hvad det er, der sker. Så ikke have nogle holdninger til det. Altså, vis dem, hvad det er, der sker. Og man skal vise nu, hvad det er, der sker. Jeg er udmærket klar over, at der også er luftalarmer i Tel Aviv. I går, da jeg var på TV2 News, da Joram var igennem igen fra Tel Aviv, var der endnu en luftalarm. Det er ikke dramatisk sammenlignet med det, der foregår i Gaza lige nu. Så det er at vise det. Du minder mig lige om, apropos Joram, så minder du mig om det her, den her video-compilation, bestående af 40 plus minutter, som man kun kan få lov til at se, hvis man er på israelsk grund, altså i ambassaden eller nogle steder i Israel. Og der var noget kritik af, at der ikke var særlig mange journalister, der dukker op til den. Hvordan havde du håndteret den? Altså, jeg havde sendt en mand hen for at se det. Altså prøv at høre. Jeg har været udsat for mange gange at modtage alt muligt mærkeligt. Og så må man jo efterfølgende tage stilling til, om det er noget, man viderebringe eller ikke viderebringe. Men man skal selvfølgelig gøre sig bekendt med det her. Men man skal ikke formidle det i samme øjeblik. Altså, jeg har altid sagt til journalisterne på Ekstra Bladet, hvis de sagde, at de kunne få adgang til nogle billeder, eller noget lyd, eller et eller andet, jamen, få fat i det. Så ser vi på det. Og på samme måde, når fotografer er ved ude i byen, tag billederne. Også selvom der er nogen, der siger nej til, at du tager billederne, så ser vi på dem hjemme, om det er vigtigt nok til, at vi bringer det videre. Hvordan synes du, det lyder? Altså, at du må kun se det her, du må ikke få det med?
Jamen, det kan jeg på nogen måde godt forstå. Altså, fordi hvis man ser på, hvad ting kan manipuleres til, så kan jeg godt forstå, at man har den beskyttelse inden. Så det synes jeg egentlig ikke er... Altså, jeg synes, det der er det vigtige, det er, at det, som så bliver formidlet videre, at man forholder sig super kritisk til, om det er manipuleret, om det viser det, man påstår, det viser, hvad er dokumentationen for, at det viser det, man påstår, det viser. Men hvordan kan man verificere det, hvis ikke man kan få selve videomaterialet? Nej, men det kan man heller ikke. Altså, du kan ikke bruge det her videomateriale, som de her journalister har set til en fortælling om, at noget er på den måde. Det kan du ikke. Men du kan bruge det som et indicie, du kan forklare omstændigheden med det. Det er også noget med at give alle dem, der lytter med, ser med og læser med på alt det, der foregår, en mulighed for at forholde sig selv til det. Fordi altså, heldigvis er det fedeste, der er sket, det er, at folk er blevet meget mere kritiske medieforbrugere, end de var for 25-30 år siden. Man stoler ikke på medierne. Det er der heller ikke nogen grund til. Så det gælder om at være en kritisk medieforbruger, og derfor skal medierne stille den viden, man selv har om det, der foregår til rådighed for brugerne. Jeg kom bare til at tænke på, at du nævnte det tidligere, og det ved vi jo fra vores praksis, at en del af vores rolle er jo at verificere, hvor troværdigt det her egentlig er. Ja. Og det kan man egentlig ikke, når man ikke kan få. Nej, men du kan ikke, altså, det gælder i virkeligheden enormt meget, og vi skal ligesom vende os til, at enormt meget vil være manipuleret fremadrettet. Derfor er det jo, at vi bliver også nødt til som journalister, medier, at blive langt stærkere til også teknisk at kunne verificere, om der er pillet ved ting, eller der ikke er pillet ved det. Altså, det er jo frygteligt nogle gange at opleve, at man faktisk vil man kunne bruge min stemme til at få mig til at sige det modsatte af, hvad jeg egentlig mener. Ikke? Ja. Altså, det er den virkelighed, vi lever i fremadrettet. Derfor er det jo endnu vigtigere, at medierne stiller sig op og siger, vi ved det her som et faktum, det her er vi i tvivl om, og det her ved vi overhovedet ikke. Ja. Jeg griner, fordi det godt kan være lidt komisk nogle gange, men det kan også godt bruges. Det bliver kun, altså, det vil kun spørge om tid. Ja. Så bliver det så troværdigt, at du ikke vil kunne kende forskel. Ja. Jeg kom selv til her for faktisk i går aftes, så delte jeg en artikel om en journalist. Jeg går meget op i at dele, når journalister på begge sider, og langt flere end i Gaza, som er blevet dræbt, at dele det, for det er dem, jeg ser som mine kollegaer og mine ligesindede. Og i går så delte jeg sådan et opslag, som et medie faktisk havde skrevet om fra Gaza, om en journalist, der var blevet dræbt. Og det er godt nok en lille detalje, men så havde de skrevet, at det her var hendes sidste video. Og det delte jeg så, fordi jeg følte med hjertet. Men så prøvede jeg at være iskold i hovedet, som du siger, og slå journalisten op og gå ind på hendes sociale medier. Så viste det sig, at det ikke var hendes seneste video. Men det bidrog lige til sådan en dramatisering af fortællingen, ikke? Og så hævde jeg det lige ned og satte det op igen med en ny titel, så den stod mere akkurat. Så jeg håber, at mine kollegaer og landets redaktører kan tage nogle af de råd til sig og praktisere den. Det er i hvert fald nogle ting, jeg vil sige videre. Så Poul, tak for at komme ind. Selv tak. Og tak for at lytte med på Det Muslimer taler om. Mit navn det er Elias Ramadan. Lyt med på den her udsendelse og alle andre udsendelser af Det Muslimer taler om hos 24syv.dk eller hvor du finder din podcast. På genhør næste mandag. Salam.